bedre, bedst broccoli. Så med i den her video, hvor jeg vil lave en super lækker smoothie med masser af broccoli. Broccoli er heldigvis blevet en populær spise i Danmark, og med den her video, der vil jeg give den lidt ekstra medvind på cykelstien, fordi den egner sig nemlig også fantastisk i smoothies. Personligt er jeg jo kæmpe fortaler for frosne grøntsager, da det gør det super nemt, når man skal lave en smoothie. Og broccoli, det er en af de her standard grøntsager, som du altid finder i min fryser. Rent sundhedsmæssigt, så er broccoli en af de tunge drenge i grøntsagsklassen. Den kan lidt ud over det sædvanlige, ud over en lang række vitaminer, mineraler osv., så indeholder den faktisk også nogle plantestoffer, som er med til at stimulere leverens afgiftningsenzymer. Normalt så er jeg jo meget glad for citrusfrugter og den her meget friske, sure smag. Men i den her opskrift, der har jeg byttet citrusfrugterne ud med noget engelsk lakridspulver og noget kanel. Lad os komme i gang med det, det hele handler om. Vi skal have blendet de her ting til en super lækker smoothie. Og normalvis, når jeg laver de her opskrifter, så er jeg jo meget glad for citrusfrugter. Men her der har jeg altså skiftet citrusfrugten ud med noget kanel og noget lakrids. Så jeg kommer en teskefuld lakridspulver herned. Sådan der. Kommer en teskefuld kanel herned. Og så kommer jeg en centimeter ingefær hernede. Og det smager så fantastisk. Kanel og lakrids og ingefær på den der måde. Så skal vi have noget broccoli hernede. Godt med broccoli. En stor håndfuld. Og en håndfuld spinat skal vi også have hernede. Så skal vi have noget plantemælk hernede. Og jeg kommer også nogle isterninger hernede. Og grunden til, at jeg kommer isterninger hernede, er fordi jeg er ikke sikker på, at de her frosne broccoli kan køle den her smoothie nok ned. Sådan en kold smoothie med broccoli. Det dur. Sætter vi låget på her, kører en tur med blenderen, sætter den over på smoothieprogrammet og giver den 50 sekunder. Det bliver ikke nemmere at få broccoli til morgenmad. Sådan der. Hopla. Sådan der. Skål derude. Hvis du vil være sikker på at få mine sidste nye videoer, så abonner her på kanalen og tryk på klokken.